Flere har spurgt, hvordan man sådan helt lavpraktisk kommer i gang med at handle med aktier, og jamen det kommer jeg selvfølgelig til at vise dig i den her video. Det første man gør, det er, at man opretter et aktiedepot, og der skal du op ind enten på Nordnet eller på din egen bank. I den her video, der bruger jeg Nordnet, fordi det er også den, jeg selv bruger. Efter du har lavet kontoen herinde, jamen så har du altså et depot herinde. Jeg har både en for enkeltaktier, så har jeg en for fonde, men du kan jo bare lave en, som passer dig. Og når du har overført lidt penge, jamen så er du faktisk klar til at finde dine helt egne aktier. Man kan enten vælge at købe fonde, som er sådan en bred bundle af mange forskellige aktier, eller man kan købe enkelte aktier. Lad os sige, at vi for nemhedens skyld gerne vil købe en enkelt aktie. Vi vil gerne købe Carlsberg i dagens anledning. Det er ikke anbefaling, det er bare for det eksempel for videoen her. Jeg trykker Carlsberg og kommer herind og kan se, hvordan det er gået med aktien. Aktien her, den koster 1023. Det betyder, at de penge skal jeg af på min konto for at kunne købe. Jeg kan trykke herop på køb, hvis jeg gerne vil købe den lige nu. Og herinde, der kan jeg så sige, hvorfor en konto det skal være fra. Og ordretypen, der vælger du nogle forskellige her. Den jeg altid selv tager, det er den, der hedder normal limit. Og det betyder altså bare, når den rammer det limit, som du sætter, altså den grænse, den sætter, jamen så køber den aktien. Så lad os sige, du sætter den til kurs 1024, jamen så køber du med det samme, men hvis du sætter den til kurs 1020, jamen så lige snart den rammer den kurs, så køber den aktien. Så jeg sætter antal på her, det kan være bare være en enkelt aktie, og jeg vil gerne købe til kurs 1023,5, fordi så får jeg den, som det ser ud lige nu i hvert fald. Og jamen så, hvis jeg havde pengene på min konto, jamen så kunne jeg egentlig bare trykke hernede på køb. Herefter, jamen så kan du se aktien inde i dit aktiedepot. Jeg har de her forskellige inde i mit eget. Og jeg er lige hoppet ind på Lundbeck-aktien, som jeg har. Og hvis du nu på et eller andet tidspunkt tænker, at den her aktie vil jeg gerne sælge, så lad os sige, at du har købt Carlsberg, og du gerne vil sælge den, så trykker man på den røde knap og trykker sælg. Og herinde der skriver du så, hvor mange du vil sælge, og til hvilken en kurs du gerne vil sælge den til. Og når du har solgt, jamen, så kommer pengene altså ind på din Nordnet-konto, og dem kan du enten vælge bare at have stående herinde, eller du kan selvfølgelig trække dem ud på din egen personlige konto. Hvis du handler med særligt med danske aktier, og det er nogen, der er listet på børsen, så det vil sige klart de fleste aktier herinde, der afregner den automatisk med skat, så det skal du heller ikke tænke på. Du skal nok lige gå ind og dobbelttjekke måske, at det passer med det, du har betalt i skat. Men der er altså ikke noget hovedpine med selv at skulle sidde og fakturere ind til skat. Det klarer det hele. Altså, så er sindssygt nemt. Der er ikke nogen undskyldning for ikke at komme i gang med at handle med aktier, og det her synes jeg i hvert fald er den nemmeste og hurtigste måde at komme i gang med det på.